så skal vi ud og hænge nogle plakater op. Der var lige et par gode steder. Nogle strips. Det er det bedste til at hænge op med. Og så er det bare afsted. Det gælder om at være, hvor der er mange mennesker, ikke? Det siger sig selv. Men det gælder også om at være synlig. Og så gælder om at komme højt op, så folk ikke ødelægger ens plakater. Nu tager vi lige den her. Det er et super godt sted, det her. Det vil jeg bare sige. Som en af mine kollegaer, han siger, plakater, det virker overhovedet ikke. Men, det vil sige, det virker ikke for partiet som helhed. Men det virker, kan man sige, i den forstand, når man ikke er kendt. Når man er ny i spillet, som jeg er, så kan det godt give noget genkendelighed ude i mediet, ude i bybilledet. Og det er derfor, vi gør det. Det er fordi, vi tror, at det godt kan give lidt ekstra for sådan en som mig. Så det flytter ikke stemmer mellem partierne, men nogen siger i hvert fald, at det flytter stemmer, kan man sige, internt i partiet. Og jeg håber da på at få nogle flere personlige stemmer ved at hænge nogle plakater op. Så nu tager vi til Fields og skal ud og møde alle vælgerne simpelthen, og så mange vi overhovedet kan, dele valgpjæser ud og snakke med dem om, hvad det er, de har lyst til, at vi skal tage op her i valgkampen. Nu er valgplakaterne kommet op, 500 styk, og nu gælder det om at komme ud og møde så mange vælgere som overhovedet muligt, ansigt til ansigt. Hej, jeg hedder Søren Toft. Jeg er folketingskandidat for Venstre i København. Ja. Og stiller op her for første gang. Det skal vi nok også. Ja. Tak. Er der noget, I tænker på, som kunne være spændende at tage op i forhold til det kommende folketingsvalg? Mindre skat. Mindre skat, det er rigtigt. Lige præcis. Mindre skat, den er god. Vi kan nok lade vare for det. Vi er selvstændige. Jeg er helt enig. Ja. Mindre skat. Mindre skat, please. Mindre skat, jeg er helt enig. Og jo mindre skat, jo mere folk de går på arbejde. Men mindre skat, nævnte hun, den er jeg helt med på. Vi skal klart sænke både, kan man sige, marginalskatten og generelt skatterne og skattetrykket i Danmark. Er der noget, du ellers har følt eller tænkt de seneste par år her, at det var vigtigt, at vi tog op? Nu er jeg jo enlig forsørger, og, okay. Også med at få hjælp til det, ikke? Og, ja. Jeg får det hele betalt med vuggestue, eller børnehave og det hele, ikke? Altså, og jeg er på SU, ikke? Og det er utroligt, at man kan klare sig, ikke? Ja, altså, ja. Det er godt. Det synes jeg, det bliver der gjort utrolig meget for. Ja. Og hvor lang tid har du så igen? Eller? Jeg er færdig her til februar. Til februar? Ja. Godt. Held og lykke med det. Tak for det. Og lige måde. Ja, tak skal du have. Hej hej. Hej hej. Det her, det var rigtig sjovt, ikke? Fordi det viser, at politik har konsekvenser i praksis. Hende her, pigen her, hun er startet igen på sin sygeplejerskeuddannelse. Og hvorfor er hun det? Det er, fordi hun har fået mulighed for at drage nytte af et forslag om fordoblet SU. Det var et forslag, vi gennemførte i sidste valgperiode. Og det er sjovt at møde folk, som har nydt gavn af den politik, man har gennemført i praksis. Hej, jeg hedder Søren Toft. Jeg er en lokal folketingskandidat. Jamen, vi tager ind til Kongens Nytorv nu. Og det er simpelthen, fordi der er for få mennesker nu. Og så tager vi derind, sætter standen op, og så skal vi ud i metroen og snakke med alle de mennesker, vi overhovedet kan komme i kontakt med. Det er planen. Jo, der er nye planer. Der er simpelthen en enorm stor demonstration her, hvor det er tyrkerne i hele København, der mødes. Og vi skal simpelthen over og snakke med nogle af dem. Og der er flere hundrede, hvis ikke der er tusind, med både flag og det hele. Der er vild gang i den. Og se tyrkisk musik og sådan noget. Så nu må vi se, hvad det er, de vil have sat på dagsordenen her i folketingsvalgkampen. Hej. Så er her, nu er der altså gang i den, og det vil jeg sige, det er virkelig, det er stort, det er fedt det her, og det er en chance for at møde rigtig mange tyrkiske vælgere. Hvad er der sket? Der er Tyrkiet truer jo med at gå ind i Irak, Nordirak. Ja, ja. Ja. Og det er det, som tyrkerne så demonstrerer for, at det så sker. Okay. Og det er meget, hvad er din holdning til det? Det er meget imod, og vi havde nemlig en demonstration sidste uge, hvor vi opfordrede os til fred og ikke krig. Så det synes jeg er pisse ærgerligt. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Det synes jeg også. Der er lige blevet slået 12 tyrkiske soldater ihjel, og det er 14 dage siden, og derfor har det vagt utrolig stor vrede iblandt den tyrkiske befolkning over, at man ikke gør noget ved PKK'erne. Og det er jo klart, det er også helt utroligt
utroligt dårligt, men det ville endnu gøre tingene endnu mere kompliceret i Irak, hvis det var sådan, at Tyrkiet gik ind i den nordlige del, altså den kurdiske del af Irak. Derfor må jeg nok sige, at min holdning er klar. Det er, at vi må for alt i verden undgå, at Tyrkiet går ind med væbnet magt og prøve at bremse det her. Til gengæld, så skal vi gøre det, at vi skal lægge pres på den irakiske regering for at bremse de, kan man sige, raids, der er, de terroraktioner, der er fra det nordlige Iraks vedkommende ind i Tyrkiet. Det går jeg ind for, og det skal EU også være med til at lægge pres på. Derfor så går jeg ind for EU. Super. Godt, så skal vi ind på min gamle arbejdsplads. Jeg arbejdede på Borgen i 8 år, både for Venstre og for Jyllandsposten før det. Og nu skal jeg lige ind og hilse på de gamle venner. Skat. Førtidspension. Okay. Førtidspension. Ja. Og hvad spørger de om der? Der vil de gerne på arbejdsmarkedet. De vil gerne hjælpe. Hvad for nogle muligheder der er for at komme på arbejdsmarkedet? Er det rigtigt? For førtidspensionister. Okay. Det er faktisk et forslag, jeg har været med til at fremsætte. Okay. Det er et forslag, der hedder, at vi giver et frihedsbrev til den enkelte pensionist, altså førtidspensionist. Ja. Men det er de meget glade for. Er det rigtigt? Er de glade for det? Jeg har lige haft en i røret. Hvor er det dejligt at høre, at der faktisk er nogen, at det vil de arbejde for. Der er mange, der rigtig gerne vil ud og arbejde. Det skal vi da ud og sige i valgkampen. Det må man sige. Hvor er det fantastisk at høre. Jamen altså, jeg kan huske fra de to sidste folketingsvalgkampe, hvor jeg sad på den anden side af bordet, og hvor jeg sad og hjalp politikerne med gode idéer og initiativer, så kan jeg huske det her med, at når borgerne ringede ind og til vores hotline og stillede spørgsmål, så var det at gribe bolden og sige, jamen hvad er der rører sig ude i vælgerhavet, og sende bolden videre direkte til Anders Fogh. Og det gjorde vi nogle gange, og det virkede rigtig godt, når han gik i dueller med Mogens Lykketoft og med en lang række andre politikere. Og det var det, jeg sagde til hende lige nu. Tag den viden, brug den om, hvad der er, der sker ude i vælgerhavet lige nu, og så send den direkte op til partitoppen. Det virker. Godt, så er vi på Handelshøjskolen i København. Og lad os prøve at se indenfor, hvad der sker. Jeg hedder Søren Toft, og jeg er den lokale folketingskandidat her for Venstre. Tidligere studerende her på CBS. Og nuværende konsulent, jeg er managementkonsulent i dag. Er der nogle ting, I godt kunne tænke jer, at man satte på dagsordenen? Ja, vi har 15 timers arbejde om ugen, ja. Og det betyder så, at vi bliver nødt til at melde os ud fra. Og i sommerferien, hvor man ellers ville arbejde fuld tid, så kommer man i den situation, at man arbejder kun 15 timer om ugen. Og det er jo sådan rimelig ueffektivt i forhold til, at man kunne være fuldtid på arbejde. Ja. Men at man skal til at tilpasse det med grænsen og hurtigt kommer i karambolage med beløbet, fribeløbet. Mm. Hvor langt skulle det op, synes I? Det er på, hvad er det? Nogle 70.000, ikke? Det er 70. Ja, jeg ved ikke, om der behøver at være en grænse. Altså, så skulle der måske mere være at stoppe prøver eller et eller andet for at få folk til at være sikre på, at de går på uddannelsen. Jeg synes ikke, det med SU'en, man skal ind og straffe det. Altså, det må være folks problem om, hvor meget de arbejder. Ja. Jamen, det var jo altid. Der var faktisk noget, kan man sige, tilbagemelding omkring vores politik, som viser, at det var en rigtig god idé, at vi ønsker at hæve fribeløbet, så de kan komme til at arbejde lidt mere ved siden af studierne. Og det er jo vigtigt i de her tider, hvor vi mangler hænder på arbejdsmarkedet. Der er alvorlig mangel på arbejdskraft. Sådan som dem her, dem har vi brug for. Godt, så er vi ved at være fremme ved, kan man sige, sidste stop i dag. Og det har været en rigtig god dag, synes jeg. Vi har nået rigtig meget. Vi har mødt mange mennesker og hængt mange plakater op, delt meget materiale ud, så det har alt i alt været en god dag. Nu bliver det også rart at komme hjem til min kone, Karin og vores to små døtre, Emilie og Ellen, som er derhjemme. Dem har jeg ikke set den største delen af weekenden her, og jeg glæder mig faktisk lidt til at se dem. Så det bliver nok ikke i aften, men så i morgen tidlig, ikke? Så hænger den sgu da meget godt. Gør den ikke det?